Et 2D-visualiseringsprojekt er jo et computerlavet projekt, som er målfast. Det er ret præcist opsat, og det vil virkelig være en god løsning for eksempel dig selv, hvis du skal lave haven, eller noget, du giver videre til en anlægsgartner. Får du selvfølgelig først et designvision, som præcis fortæller, hvad er egentlig visionen omkring den her have. Hvordan skal det fungere? Altså, det skal jo ikke bare være noget, vi tegner, det skal jo rent faktisk virke i virkeligheden. Og det er jo designet i haven, man ligesom ser for sig, inden man overhovedet går i gang med at tænke sådan et projekt igennem her. Det har vi jo gjort her undervejs og beskrevet først i designvisionen her. Så har vi lavet en designvision plantegning, som er en 2D-tegning, tegnet på computeren, som er målfast, og som viser ret præcist, hvad er det, den her have kommer til at indeholde. Der er også beskrevet med forskellige tekster her, hvad der er planter, hvad der er hvad, og hvordan. Altså, kan det lade sig gøre, det her? Hvordan ligger terrænet egentlig der? Det har vi jo tænkt ind i det her. Man kan ikke bare tegne en tegning ud og tænke også, hvordan er haven egentlig i virkeligheden? Altså, hvordan ligger terrænet? Hvordan skal der laves terrænmure? Eller hvordan er det vand? Hvor går vi af vandet, for eksempel? Alting er tænkt ind i sådan en tegning her, sådan så det er egentlig bare gået i gang med at lave anlægsprojektet. Så får du også sådan et moodboard med, som viser lidt af, hvad det er for nogle materialer, der bliver arbejdet med. Hvad er det for nogle typer sten, vi kigger på? Hvad er det for noget træ til træterrassen? Hvad skal det egentlig bruges til det her? Så det er sådan bare sådan et moodboard, som fortæller sådan lidt, hvad er det for et udtryk af materialer, som der indgår i det her projekt. Så får du også sådan lige en inspirationsbeplantningsvision her, som viser lidt om farverne. Det skal ikke forstås som et præcist beplantningsplan, fordi det er faktisk ikke en beplantningsplan, men den fortæller så lidt overordnet, hvad er det for noget planteværk, vi har med at gøre her, hvad er det for en type planter, vi arbejder med. Altså er det store træer, eller er det små stauder, og hvad er det for nogle farver. Så det giver sådan et meget godt blik af, hvad er det egentlig, vi kigger på. Og endelig er der den målfaste tegning. Det er den, du giver til anlægsgartneren, eller selv tager med i baglommen, når du skal ud og lave haven. Den kan du måle på med tommestokken her, eller med linealen. Den er målfast, og det er den tegning, som man arbejder ud fra, når man skal lave haven. Alt det her, det er tænkt ind, så når du får alt det her arbejde, så er det egentlig bare at gå i gang. Enten få os til at lave det som anlægsgartner, og få en anden til at lave det, eller du måske selv kaster dig ud i det. Så det er sådan set det, du får, når du bestiller en haveplan. Computertegnet haveplan, som i 2D. Held og lykke med haveprojektet.